Det var de hårde mænd her i voldsomme. Men en skal have arbejde. Ja, baby. Ej. Jeg kan slet få en job til. Okay, hygge mig. Prøv lidt. Du er ikke bare nok op til at kunne gøre. Prøv lige at gøre det der. Lav det der spark op. Det er altså vildt godt for lyst. Vildt godt. Jeg skal ikke bruge lyst, du er bare straight up. Man kan se din picture, du kan den her. Okay. Det er ikke den rigtige picture. Det er ikke den bukser. Hvad er det ikke i bukser, så? Jeg kan se. Helt Kom så. Ah, der var jeg. Nej, det var der før, der sagde det bum. Det er bum. Ja. Han skal bare ramme det lort der. Vi så ikke på det op, det hedder John. Gør det igen, jeg filmer det helt tæt på. Åbn døren. Åbn døren, så den ikke siger bang bag. Ja. Kom så. Der var du fandme om. Vi så ikke på det op, det hedder I'm lost in. En gang til. Here, John. Der kunne jeg have kommet højere op, hvis det var. Så gør det. Sut på den, Mikkel og Christian, og Lauke lidt også. Kom så. Må godt sætte stop. Ej, fuck, jeg sidder fast i det her lim. Nej, kom nu. Okay. Nu begynder det at gå pisse ned. Så, nu prøver jeg lige. Hvad skal? Ej, der var jeg også op. Nej, du var. Jeg ramte det. Kom så. Nej, du var. Det er ikke bum. Jeg er sgu da foran den. Jeg kan. Nå. Okay, så prøver jeg at komme igen. Okay, der var jeg så. Nej. Okay, nu begynder det at så rigtig ondt i min ben. Ja, kom så. Ja, nu har jeg næsten gjort det et par gange, ikke også? Og nu gør det sådan en hemmelig næsten. Så laver jeg de her stillinger her. Au, det er Ej, der er klam vand i her. Sådan, så tak for filmen, Mia. Kort for helvede. Sådan, det er sådan noget. Så det var skægt. Tak med filmen, Mia. Prøv lige at være lidt. Lad nu være. Per Ibsen, Kai. Nu bliver det jo pisse klamt, fordi nu er nok ret langt, og det er det ikke ved. Eller slomme. Sæt dig. Lær op. Prøv dig. Prøv at lave noget mærkeligt. Er det ikke så, jeg laver alt det? Okay. Nej, stop. Så sætter du bare bare, så skal alle bare se her. Det er hårdt, det strider mig. Ej. Nu. Hvis de gør det, så faktisk for det. I will always love you. Det er ikke Whitney Houston. Whitney Houston er bare sunget den bag. Ja, det vidste jeg godt. Det er altså vildt. Det tror jeg overhovedet ikke. Nå, men sådan er det. Er det jeres projekt? Okay, I har meget. Er det hele? Nej. Nå. Jeg har bare en mega led map med pisse meget i.